Tally-ho, 9 o'clock low, engaging. Det er jo tit piloten, der løber med berømmelsen. Og det er virkelig også en stor oplevelse og et rigtig stort ansvar at sidde ved styrepinden i et F-16-fly, der kan flyve fra Skrydstrup i Jylland til Bornholm på kun 10 minutter. Men som pilot er man også fuldstændig afhængig af resten af timen. Man skal vide, at flyvelederen har helt styr på kontrol og varsling, og at flymekanikeren har fejlsøgt og justeret flyet helt perfekt inden klarmelding. I flyvevåbnet deler vi jo alle sammen en stor passion for fly, og vi er alle sammen klar til at gå forrest og gøre en forskel. Vi har brug for at vide, at alle kender deres opgave, så vi kan løse forsvarets luftoperationer hurtigt, præcist og effektivt. Og det gælder uanset, om vi patruljerer i luftrummet over Danmark, deltager i redningstjeneste, miljøovervågning, eller NATO-missioner i verdens brandpunkter.